When I first stepped on the scene, all this was petrified. Isael Ferran, der får en drømmedebut. Hovedstøder FC Nordsjælland i spidsen med 1-0. Skal det virkelig lykkes for FC Nordsjælland at få deres første sejr nogensinde over FC København? Sikke en dukker for Ståle Solbakken. Ja, er du tosset, mand. De skiller meget. Det er jo et fantastisk angreb. De, FC København kommer til at stå på hælene. Det er 3-4 afleveringer. Det er spillet ind i et lille felt. Isael Ferran, der meget nemt kan hætte den ind. Her, prøv at se, hvor godt det er lavet igen. Marcus Botrup går ned. Her skubber flere spillere med at fastholde bolden. FC København fastholder ikke presset overhovedet. Det der vipper Thomas Christensen ind, og så overspringer han William Kvist. Du spurgte lige før, om det FC København, det var godt nok. Det var det jo ikke. Det her er jo slet ikke. Det er dog en interessant udvikling. I feel it. Jobbet ind til Isael Ferran. Og så er det ud. Isael Ferran straffespark, det er i hvert fald. Men han vælger, og der får det til en gale, og det er helt korrekt. Det er Mille Aarhusen, og så er der udlignet for Aarhusen. Flot mål, men de står og kigger på målbyggerne. Det er et rigtig godt mål, det der flot spillet ind, og det er lidt i Fagpark, og så har vi igen. Vi her omgør. Your love is fading. I feel it. Og så er det fejlvårdsvært for AGF. I feel it. På point i Fagpark. I feel it. I feel it. Kom på, hvor der meget plads til Isael Nakajima Farah. Udfordrer. Og kommer rundt. Godt lavet af Isael. Det er en for højere. I feel it. I feel it. I feel it. That's a good point, Issy. I feel it. Oh my word, well, what a one. I feel it. I can feel it. This area, Nakajima Ferran. I feel it. A great moment for him as he scores here. Give Toronto the 2-0 lead right in front of Francis. I feel it. Deep inside, deep inside. I can feel it. Deep inside, deep inside. I feel it.